Når man har en trekant i en enhedscirkel, kan man finde punktet P, altså dette punkt, ved at tage cosinus til vinklen og sinus til vinklen, hvor cosinus så giver første koordinatet, og sinus giver anden koordinatet. Når man har den her trekant, får man en vinkel her, og denne vinkel kan ændres ved at ændre punktet P her. Og den her vinkel kan komme over 360 grader, hvis den får en ekstra omgang. Man kan se cosinus ved at aflæse på x, og sinus ved at aflæse på y, hvilket vi også kan se her, hvor cosinus har en værdi på 0,688, fordi x er 0,688 lang. Det kan også ses hernede, hvor der er en positiv cosinusværdi, fordi x er positiv, hvor så hvis vi går over på en negativ x-værdi, har cosinus en negativ værdi her på den her graf. Hvis vi går over i sinus, kan vi se det samme, altså at vi nu har en y-værdi på 0,766, og det er derfor vores sinusværdi, og når vi går ned på en negativ y-værdi, kan vi gå ned her og se på grafen, at den er negativ. Et radiantal, det er cirkelbuens længde for en vinkel. Det svarer til, hvis vi har en vinkel herinde, så vil radiantallet være længden af den her cirkelbue. Vi ved, at omkredsen af en cirkel, den beskrives ved 2 gange pi gange r, så i en enhedscirkel, hvor at radiusen er 1, så vil det blive 2 gange pi gange 1, hvor omkredsen så vil være lig 2 gange pi. Da omkredsen af en cirkel er 360 grader, vil pi derfor svare til 180 grader. Hvis vi kigger på grafen, der er hernede, så kan det ses, at når vi har radianen på x-aksen, så kan det ses det der med, at pi, eller 2 gange pi, svarer til 360 grader og omkredsen af en cirkel. Det kan ses, fordi at den her har en periode på 360 grader, eller en periode på 2 gange pi. Herfra for eksempel, der kan man se, at den går op og går ned igen, hvorefter grafen gentager sig. Det kan også sættes radianer ind på x-aksen, hvor man så kan se, hvordan at herfra og til at grafen begynder at gentage sig igen, der er der 2 pi. Cosinus og sinus er altså periodiske med 2 gange pi. Det kan også godt ses på denne her formel, hvor man kan se, hvordan cosinus til x vil kunne regnes ud som cosinus til x plus p gange 2 pi. Dette gælder også for sinus, og p er her et helt vilkårligt tal. Da p er et vilkårligt helt tal, er cosinus x lige med cosinus x plus p gange 2 pi, da x er samme længde, om den har taget 2 eller for eksempel 4 omgange. For hvis man tager en fjerde omgang, er det graderne, der ændrer sig, men x ændrer ikke, hvis man har det samme punkt. Det skyldes nemlig, at p er antallet af omgange, den er kørt rundt.